man kan blive, hvad man vil, bare man ved det nok. Så altså, hvis du virkelig brænder for noget, virkelig ved det, jamen, så kan du det også. Så træner jeg jo alt det, vi kan træne herude på skolen. Vores bundne opgave, den fri dekoration, alle de her ting. Og så bare øver dem og øver dem og øver dem, så de bare til sidst sidder lige på ryggraden. Jamen, da jeg kom på mit første hovedforløb, hvor jeg var meget interesseret i de her, sådan, når vi skulle lave nogle ting, hvor vi fik lov til at være lidt mere kreative end ja, bare male en hvid væg. Jo. Det kunne jeg rigtig godt lide, og jeg kunne også godt mærke, at jeg ligesom tog nogle måske lidt sværere ting, end nogle af de andre gjorde. Og da jeg også kom på andet hovedforløb, så blev det ligesom bare endnu sjovere. Og der tror jeg lidt, det var der, jeg sådan fandt ud af, at okay, der var måske et lille talent gemt i mig alligevel.